det altid. Man hører det altid. Det er sådan set uanset, om man løber rundt i sin egen verden eller ej. Så... Ja, eller varmer op. Jeg løber varmer op. Eller, tilskuer. Jeg har flere snaps fra venner, som snapper videoer af Ståle Solbakken. Af ryggen på Ståle Solbakken fra tribunen. inden de sidder og snapper af mig. Jeg tror, hver gang, så er der kommet en snap, så jeg skal lige se, hvordan jeg ser ud på banen. Og sådan noget. Nu har mine venner skrevet. Så er det en snap af Ståle, der står og råber et eller andet. skriver de så. Nej, det er mig. Det er nok, det er nok højst sandsynligt. Ja. Nikolaj eller Falk. Bøjle. Bam. Fuldstændig. Puff. Er det sådan ment på den måde? Spillere. Hvem vil jeg bøjle? Altså det ved jeg af erfaring, at det vil Bøjle gøre. Han vil lægge det op på Instagram. Og så vil han have sådan en tekst nedenunder, hvor der stod: If you don't dare to dream, you better just lay yourself down and die. Sådan et eller andet. Ja. God quote. Ja, virkelig godt quote. Virkelig godt. Sådan et rigtig... meget motivational. Sådan et motiverende quote. Ja. Altså, jeg gad jo virkelig godt og har spillet sammen med Tom Høgley. Kunne få ham tilbage igen. Ham har jeg kun hørt om. Ja. Ham vil du rigtig godt kunne lide. Ja. Og han vil også rigtig godt kunne lide dig. Ja. Åh, det er dejligt. Hvem har vi ellers? Hvis det skal være for at hæve niveauet. Jeg gad jo lidt godt sådan en Linderoth. Ja, ja. Brede Hangeland. Mest ironiske navn i verden. Brede Hangeland. Han er den højeste, tyndeste mand i verden. Men det er nok ikke den første, der bider mærke i. Thomas Delaney. Hvad hedder det? Ja. Der er også noget af det der, ikke? Jeg vil være ked af at se Grønkjær tilbage igen, ikke? Ja, det kunne godt være. Langehold. Mykland. Stor kanon. Lugtede efter sine af sprut. Ja. Helt dagen lang og spillede som en million. Ham gad jeg godt spille sammen. Jeg bliver næsten nødt til at hoppe på her. Altså, ja. Jeg gad virkelig også godt at spille med Mykland. Ja. Jeg tror faktisk, vi kunne være... Han ligner en poet. Ja. Er det ikke rigtigt? Jeg tror, han var sej. Han ligner lidt typen, som går i den der lukkede, sådan lidt badetøflagt i sandal til dagligt. Ja. Blå atelierjakke. Ja, præcis. Kunne han godt blive på. Ben Cunningham-jakken. Ja. Bill Cunningham-jakken. Brillen i lommen. Ja. Kamera. Mykland. Ja, det vil jeg også sige. Det vil jeg fandme også sige. Ham gider jeg godt spørge. Ja. Dem gider jeg så fandme ikke have tilbage. Det kan jeg da sige uden at blinke. William Kvist. Hvad hedder det? Det kan jeg simpelthen ikke kunne holde ud og få ham tilbage igen. Altså. Og jeg har stadig ikke blinket. Jeg er med. Jeg kan bare ikke mere. Jeg kan bare ikke mere. Jeg kunne ikke mere, og nu kan jeg ikke mere. Det kunne jeg heller ikke. Det er jo bestyrelsesmedlem, jeg sidder og... Altså, det er jo farligt, det her. Det er farligt, simpelthen.